Okay. Ja, den holder den ikke. Det skal nok komme nu. Okay, jeg sætter mig lige op den her bænk herovre. Ej, du skal lige være der, så kameraet ikke... Så jeg ikke... Nej, han bliver taget tid. Nå, men altså... Hvis det nu falder, så ryger jeg ind i kameraet. Ikke det. Kom nu, mand. Det var faktisk lidt sindssygt. Fuck. Åh! Fuck! Det var tæt på. Ej, det var ikke godt. Er det godt, Morten? Nej. Jeg har allerede begyndt at flække den top. For helvede, Belle. Kom nu. Fuck, det var sygt! Fuck! Yes. Fuck, man. Godt den optager. I believe I can fly. Yes. I believe I can heel flip this stair. And it's gonna be high. Fuck, det var sygt. Fuck, det var sygt. Fuck, man. Fuck, det var vanvittigt.